Vi skal altså til noget, jeg ikke har lavet i 100 år på kanalen her, men som jeg egentlig fik en lidt lyst for sjov til at lave. Mest af alt, fordi jeg ikke rigtig sådan vidste, hvad jeg skulle lave i FIFA. Så sådan lidt, well, I mean, hvorfor ikke bare lave noget nørdekamp? Jeg så, der var faktisk en, der kom med en kommentar her den anden dag, om jeg ikke kunne prøve at lave det igen. Og jeg har det sådan lidt, jamen altså, hvorfor ikke? Vi kan jo starte ud med her, man får nogle decent rewards, så hvorfor ikke altså igen? Og hvis jeg er så heldig at pakke noget godt, jamen, så er det jo bare en lækker video lige der. Så vi har den første her, DC United mod LA Galaxy. Man skal sådan set bare minimum have 3 MLS-spillere i klubben. Og så her er problemet. Det ved jeg sgu ikke engang rigtigt, om jeg har nogen overhovedet. Så det håber jeg. Okay, jeg havde masser. Spørgsmålet er, om man egentlig bare skulle... Altså, kan jeg ikke sådan set bare fylde dem ud? For at være sådan helt ærlig. Står der noget om specielt om... Man bare max være 4 for samme nation, og så skal der være et vis antal sjældne spillere. Så kan vi passe den til ham, men der for eksempel. Lad os gå ned til forsvaret. Okay, jeg er simpelthen ikke nogen forsvarsspillere. Okay, men hvad har jeg så? Well, ikke forsvarsspillere i hvert fald. Så må jeg nøjes med, at vi gør det sådan her, og så egentlig bare bygger en helt anden liga på de her pladser. Nu skal jeg bare lige være sikker på, at jeg ikke bruger nogen fra en liga. Jeg skal lave noget med, at vi har, hvad hedder det, fra den franske liga der. Her har vi... nok, ja, noget a la spansk liga og, hvad hedder det, Serie A, italienske liga, og så har vi selvfølgelig Premier League, den engelske liga, så jeg tænker umiddelbart, at Bundesliga vil være ret god, men spørgsmålet, altså, jeg ved sgu ikke engang, hvor mange spillere jeg har for Bundesligaen, for at være helt ærlig. Der var en der, en Leon Bailey, det var sgu sådan set egentlig fint nok. Okay, der har jeg også rigtig fedt, hvad med centerbacks? Hold da op, okay. Vi har simpelthen selveste Tisserand. Det er... stadig bare det fedeste navn nogensinde. Sætter ham ind, og vi sætter ham her ind også. Jeg håber da, det går op. Skal lige se, vi mangler en sjældent spiller for at opfylde det krav. Men det kan vi godt lige hurtigt få styr på, tror jeg. Hvis vi sådan rent faktisk havde en... Har vi ikke en... Vi må have en keeper. En keeper, der er sjældent. Det har vi satme ikke. Fedt. Sætter Ulrik ind, og okay. Ja, det var så forholdsvis... simpelt. Hopper videre her, AS Monaco mod Olympique Lyon. Først og fremmest, lad os lige se, om vi overhovedet har nogen fra de to klubber. Vi har en Kudu fra, Monaco, det er perfekt. Og Olympique Lyon har vi, har Terry, og vi har ham her, ja, vi har Once to Watch Dembélé. Det burde vi godt kunne få til at fungere, specielt fordi, at der skal faktisk ikke være nogen rating på, så det er ikke noget problem, at vi bruger en sølvangriber foran. Det er perfekt. Max 4 fra samme klub. Spørgsmålet er, altså, kan vi tillade os at bare køre rent ligeren hele vejen? Fordi hvis vi kan, altså, så why not? Hvad står der noget med nationaliteter? Minimum 3 forskellige nationaliteter, men det er jo perfekt, det har vi jo allerede styr på, så... okay, ja, vi har sådan lige en af hver på hver position. Det er sådan set fint nok midtbanespillere, der har vi så rigeligt at vælge imellem. Vi kan lige så bare komme ind med nogle af dem, jeg sådan ikke rigtig skal bruge. Johansson her også, for eksempel, og en angriber. Det var ikke der. Der er også rigeligt at vælge imellem. Jeg kom lige i tak om nu. Det fandt jeg lige ud af der. Vi skal have minimum 8 sjældne spillere. Jamen, så lad os komme i gang med at få nogle sjældne spillere ind i stedet for. Det var da godt, jeg lige hurtigt så det. Skal vi lige se, hvor mange er vi oppe på nu? Vi er oppe på 6 spillere, faktisk. Har vi en højre midt, der er sjældent gerne, måske? Vi har ham her, Martin her. Det er sådan set det. Kan vi få det her til at gå op? Har vi bare en eller anden? Vi har Gucci. Og vi har ham her, Camano. Måske går det op. Perfekt. Skide godt. Det var nemt. Nemt. Intet problem overhovedet. Slet ikke noget problem. Ikke det mindste overhovedet. Slet ikke bange for, at jeg skal ud og købe en ny spiller til holdet. Atletico Madrid mod Juventus er det næste, vi skal. Vi har altså halvvejs igennem her. Og I kender proceduren efterhånden. Vi starter med at se, hvad vi har fra... Juve. Ingen spillere. Shit. Hvad med La Liga? Atletico Madrid? Der har vi... Vi har Kalinic. Okay. Man skulle faktisk bare bruge to fra bare enten den ene eller den anden. Okay, godt. Vi skulle ikke bruge minimum en fra hver. Det var faktisk det, jeg frygtede lidt. Så vi skulle sådan set bare have en til spillere. Det er perfekt. Ikke noget problem. Vi skal lige se. Max 6 spillere fra samme liga. Sjældne spillere, minimum 3 og en minimum dæng på 79. Så der skal vi altså gå op i rating. Men det tror jeg sådan set også sagtens, vi kan få løst. Lad os nu først og fremmest lige se, hvad vi har af La Liga-spillere. Vi har en Chetisev. Lad os bare gå efter ren rating til at starte med her. Ja, okay, vi har så Simus til season. Canales. Ja. Vi har... min Pettis ud på højre midt kunne være ret fræk, fordi han er sådan set en rare...
Hvad med ellers her har vi på midten ikke rigtig noget, så må vi bare gå efter ren rating igen. Det er altså en Marcos Llorente. Spørgsmålet om vi skulle smide ham herned, og så tage. Så det, måske egentlig så gør sådan her. Fordi så får han fuld kemi, så kan vi køre en anden liga hernede i stedet for, fordi det er sådan set det, vi skal. Så hvis vi nu kører Serie A der, skal vi se, hvis vi kører ham her, og vi har centerbacks. Ja, det er ret vigtigt, vi skal faktisk bruge nogle sjældne spillere. Hvad med målmand? Ah, shit. Okay, så vi mangler en til sjældne spillere, og vi skal sådan set også have, nu skal jeg lige se, hvor vigtigt er det, at vi får højt rated spillere, end vi har. Wow, vi har utroligt mange rares fra den den italienske liga. Hvis vi sætter så Pata ind, holderen er der. Det er sådan set, det var også det, jeg forventede nok ville blive det mindste problem. Men fair nok. Skulle man være fræk? Skulle man se? Ja, det kan sådan set være lige meget, fordi vi skal sådan set have en fra Juventus, kan man lige tænke om. Men ellers var den der faktisk. Så vi skal sådan set bare have en whatever spiller fra Juventus ned i forsvaret. Og ham har vi altså her. Det sætter vi ind i stedet for vores anden spiller her. Og det giver lige præcis nok Holland. 75, hvad hedder det, Holland og 79 rating. Det er lige præcis det, vi skal bruge. Så det hele spiller bare perfekt. Jeg skulle heldigvis kun have med lidt over. Jeg skulle have med 2100 coins for dem. Så det er sådan set fint. Det var ikke det værste overhovedet. Vi skal videre til den sidste kamp her. Og en kamp, hvis resultat jeg ikke har lyst til at blive mindet om. Tak jer. Eller mere tak mig selv. Det var sådan set, man gik ind og lavede challengen. Fuck det. Vi skal have en United-spiller. Vi skal have en Chelsea-spiller. Det kunne godt gå hen og blive lidt et problem. Specielt fordi vi ikke har nogen Chelsea-spillere. Hvad med United? Heller ikke United. Så det er lidt noget pis. Så er de to spillere hentet. Og det, der er perfekt ved det, det er, at de begge to faktisk er sjældne, som I kan se her. Så det er rigtig, rigtig fint. Så får vi opfyldt begge to af de klubber, vi skal have fra, og vi har allerede 2 ud af 5 sjældne spillere. Der skal selvfølgelig være minimum 3 ligaer, så det skal vi nok lige få løst. Det der med, at der skal være 79 vurdering, det gør det bare endnu mere perfekt, at vi har købt de her to spillere, så som begge to er over den rating, faktisk. Spørgsmålet er, kan vi køre en, hvis vi kører en FN8 dernede, har vi en keep? Undskyld, en keeper i det mindste. Vi har faktisk Begovic. Så mangler vi faktisk kun én sjældent spiller. Okay, vi prøver at se. Vi prøver at se med det her. Ikke så dårligt indtil videre. Kan vi vide, om vi måske vi bare fortsætte? Har vi en Premier League-spiller her? Vi har... vi har Lerma. Det er perfekt. Han linker op med Arke. Det er sådan set meget fint. Alle sjældent spillere er lavet på plads. Så det er fint. Og vi holder rating. Altså alle, som har minimum det der 79, det er bare perfekt. Kan vi vide, om vi så her skulle prøve at se, om vi kunne... vi nu gør sådan her, og så måske bare noget fransk. Saint-Maximin, det er perfekt. Har vi venstrevingen også? Det har vi dog ikke. Hvad med en venstre midt? Vi har Durmas. Og så skal vi sådan set bare have en eller anden fuldstændig random højreback ind. Som i fuldstændig random. Hvad med ham her? Det mangler lige præcis lidt rating. Det er lidt vildt, synes jeg. Hvad hvis vi tager Layun? Så giver det nok rating. Okay, puha, godt. Godt, vi ikke skulle ud og til at altså, bare have en hel masse spil, ekstra højt rated spillere ind, at det sådan set bare lige var at skifte en lille 75 rated ud med en 78 rated, eller hvad det var, jeg gjorde, det kan jeg sgu ikke engang huske. Whatever, det er sådan set også ligegyldigt. Det, der betyder noget, det er, at vi har klaret squad building challengen. Og dermed er det også tid til at få åbnet nogle pakker. Vi starter selvfølgelig bare med det værste af det værste. En lille sjælden Electrum spillerpakke, tror jeg, der stod der. Ikke nogen walkout, så det er nemt bare lige hurtigt at skippe lidt elegant over den. Okay, så får vi Once to Watch Tielemans. Okay, jeg ved ikke om... Jeg tror sgu ikke, det går for noget, det kort der. Jeg kunne ikke forestille mig, at det skulle gøre det overhovedet. Nej, det gør det heller ikke. Nærmest bare discard value. Stadigvæk, det er da fint. I'll take it, altså. Fair play. Well, basically den værste pakke, vi havde faktisk. Så det er da fint. Næste her, endnu en gang. Ikke et walkout igen. Det er ikke noget, man forventer af sådan en pakke her. Kunne være, der lige var en fræk, endnu en fræk spiller i. Out of nowhere, som jeg ikke lige regner med. For Basel Gok, var det ikke? Han spillede Superligaen, for jeg kan ikke huske, om det var OB eller hvad det var, han spillede for. Lynhurtige angriber, som man også kan se på hans kort selvfølgelig. Ikke noget specielt at råbe hurra for, der vi hopper bare lidt elegant videre til den næste pakke her. En sjælden Electrum spillerpakke. Bliver til en walkout her, det gør det heller ikke.
Jeg ved ikke, hvorfor offerskib er egentlig bare... Okay, det bliver et board. Lad os se. Det kan være det eller andet spændende. Angriber, det er... Ja, jeg skulle lige sige. Lige snart jeg så angriber fra Brasilien, så vidste jeg bare, at det der, det var Jonas. Altså, der er absolut ingen tvivl omkring det. Vi får Wilfred Zaha også, men... Jeg tror ikke, det er sgu ikke sådan en spiller, der går for det helt store. Nej, det gør han heller ikke. Det er også bare sådan en her, hvor vi bare lige hurtigt smider alle spillere ved i klubben, hopper videre til nogle lidt sjovere pakker her. Vi har en stjernespiller guldpakke, en 45k pakke er det. Altså, lad os se, om det bliver til en rubrikard. Det kunne jeg sgu ikke rigtig se, men det er også, fordi jeg har lidt dårlig belysning bag mig. Okay, det blev så ikke engang til et board. Det var meget skidt. Ellers, igen, virkelig ikke noget specielt i den pakke der, så... vi sender det til klubben. Så har vi altså den her pakke her. En pakke med sjældne spillere. En vaskeægte 50k pakke. Uden tvivl vores bedste chance for at få noget godt i den her video her. Så hvis vi ikke får det, så bliver jeg måske en lille smule skuffet. Lad os se, hvad der sker. Ikke engang en walkout. God damn. I det mindste et board. Yay. Måske noget sådan lidt okay. Nej, det er, det er Pereira. CDM. Portugiser. Fra... Hvad hedder det, FC Porto? Ja, det kan kun være en Danilo Pereira. Sådan er det. Det er altid ham, man får. Jeg føler, man altid får ham. Jeg fik ham også i min pakke før, faktisk. Damn. For good, ellers. Puha. Det var godt nok dårligt. Ja, okay. Så jeg kigger på ham lidt her, Tillemans, og... Ja, det var ikke lige frem det bedste. Et special card er et special card. I guess I'll take it. Men der er ingen tvivl om, at det nok godt kunne have været meget bedre. Men det var altså det for den her video her. Hvis I har nyt at se med, så glem endelig at gå ned og smide et like på videoen. Lad mig høre, hvad I synes om squad building challenges. Lidt noget, jeg siger anderledes, men alligevel så var det noget, jeg bare gjorde så meget ud af en gang. Men stadigvæk det, man kan sige, det er noget nyt. Det er noget, jeg kan lave i... Well, lige siden jeg er vendt tilbage faktisk, så det kunne være, at det er noget, der var stemning for at se. Endnu en gang, glem endelig at gå ned og smide et like på videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.